Sigil, in hul og latterlig forestilling. Elixiren i troet, der lukkede portalen, var blot en forsinkelse af enden. I mine sidste dage fandt jeg ud af sandheden. Vi er født af tingen på den anden side. Lavet af den. Og med tiden vil vi vende tilbage til den. Menneskeheden. En overflod af fritløbende kød vil fortsætte. Avlende, sværmende, levende, døende. Indtil stjernerne igen vil stå i deres ubønhørlige formation. Og hvad der sover, bliver vækket på ny. For at fortære denne skrøbelige skal af jord og sten og bringe os vores uundgåelige ende. Så find trøst på den måde, I nu kan. Med den viden, at det hele vil gå på ny igen. Og vær hjemsøgt for evigt af den forfærdelige virkelighed, der ekoer gennem det uendelige mørke i tid og rum. Portalen kan aldrig lukkes.